Når du kigger på en af de mange foldbare telefoner på markedet, tænker du så også på, om du kan få en større gave, der kan mere og er en rigtig computer? Jamen, så er du en af de meget få, som Lenovo har lavet et nyt produkt til, hvis du altså har råd. Fordi den er dyr. Sådan virkelig dyr. Men før vi kommer til prisen, så lad os så lige tage en snak om, hvad præcis en ThinkPad X1 Fold er. I al sin simpelhed, så er det verdens første foldbare computer, hvor der i stedet for at være skærm i toppen og tastatur i bunden, jamen så er der altså skærm hele vejen rundt. Og det, at den er foldbar, betyder det også, at den ikke kan folde sig helt 100% fladt sammen, fordi du ved, skærmen skal ligesom have sådan en kurve til, når den er foldet sammen. Men i stedet for, så er der et lille hulrum. Det er dog ganske smart til det trådløse tastatur, som lige kan ligge og gemme sig der. Nå, men det betyder altså, at du har mange flere muligheder for, hvordan du vil bruge computeren. Du kan enten bruge den for helt ud som en tablet, hvis du fx gerne vil se en, en, film. Men du kan altså også ved standarden ud og så ligesom bruge det i trådløs tastatur og dermed bruge den som en mere traditionel computer. Du kan også dele vinduer på skærmen op i to og for eksempel tage noter, mens du browser nettet eller ser en video. Og samtidig så kan det trådløs tastatur også sættes fast på den nederdel, så du får, hvad der nærmest minder om en lille netbook ud af det. Og så når du folder den sammen med tastaturet, så ligner den faktisk nærmest en lille bog med sit øh, lækre lækre omslag. Nå, men som nævnt, så skal du også virkelig have penge på en fyldt med penge, hvis du vil have fat i den. For med en pris på op til 30.000 kroner, så er det altså en helt vildt dyr computer. Men hvad får du så for de penge? Jamen der får du altså en computer med en 13,3 touch OLED touchskærm med en opløsning på 2048 gange 1536, der kan klare op til 10 fingre på samme tid og har en lysstyrke på Ja, 300 nits, det er ikke super meget. Derudover så har den en Intel Core i5-L16G7-processor med fem kerner og en hastighed på 1,4 GHz, der kan gå op til 3 GHz. Den har 8 GB DDR4-RAM, en 512 GB MME-SSD, ikke påkommende Snapdragon X55 5G-mode med nano-SIMs på farten, samt så har den også en integreret microsd kortlæser. Sidst men ikke mindst så har den en webcam på 5 megapixel med IR-kamera og Windows Hello. Og ja, så har den også trådløse forbindelser via Wi-Fi 6 og Bluetooth 5.1. Med i prisen der får du dog heldigvis også en pen, som du kan bruge på touchskærmen med indbyggede knapper, som oplades via USB-C, og et trådløst tastatur, som oplades automatisk, når du sætter den på computeren. På portalsiden der får du to USB-C 3.2 Gen 2 GM2 porte samt en 3.5 mm combo jack. Og altså, der skal ikke herske nogen tvivl om den her computer. Den er mega sej, og teknologien bag er super cool. Især det avancerede hængselsystem, der gør det den foldbare skærm mulig ved at have fire omdrejningspunkter, er virkelig fascinerende. Problemet ved den her, det er bare, at prisen den er næppe et produkt for mange, noget Lenovo ligesom selv har anerkendt. Men hvem ved, måske det her bliver den nye 2 en form faktor for laptops. Fleksibiliteten den er i hvert fald super sejt, og jeg håber inderligt, at vi kommer til at se mere af den her slags nytænkning fra Lenovo. For jo, det er da super dyrt, men det er også super sejt. Men hvad synes du om tech som den her? Giv os din mening ned i kommentarfeltet. Og hvis du synes, at tech det er lige så sejt som jeg gør, jamen så skal du lige tage og tjekke OneTech Gear ud, som vores ugenlige tech-magasin omgiver som det her og alt muligt andet. Vi ses.